Chestnuts roasting on an open fire. Der du godt? Mm. Har du fået dem inden? Nej, det er ikke. Jack Frost er der ikke nogen mere, der har fået dem inden? Jeg tror, det er far på den. Being sung by choir. Mm. Hvordan ikke jeg skulle slå over på TV2? Hey, slå op TV2 og få en sjovere jul.